Hej, mit navn er Marco, jeg er 15 år og bor i København. I min hverdag går jeg på en privatskole midt inde på Frederiksberg i 8. klasse, som hedder Johannesskolen. Jeg er en sund og rask dreng, som gerne vil finde en praktikplads hos jer, men samtidig også et deltidsjob. Jeg er kendt i klassen som den, der hjælper og løser problemer på computeren og på smartphones, så jeg er meget teknisk inden for elektronik. Her ser man et billede fra et af mine mange ferier i Italien. Jeg kommer ofte og besøger mine bedsteforældre og får besøge resten af min familie i Italien. Derfor kan jeg nemlig lidt italiensk, og udover det, så kan jeg engelsk og tysk fra skolen. Dette var en kort beskrivelse af mig. Håber at høre fra jer. Mange hilser, Marco.